Vi mangler ledere, som er nydanskere. Det viser en række undersøgelser, men det skal et nyt initiativ ændre på. En gruppe af ressourcestærke unge er nemlig blevet sendt på ledelseskursus langt væk fra skolebænke og sorte tavler. Fremtidens ledere skal nemlig formes et helt andet sted. Der skal ild, godt med vand og en ihærdig instruktør til at skabe fremtidens nydanske ledere. 20 unge nydanskere er samlet på Falks Uddannelsescenter i Randers for at lære ledelse. Det er jo ikke noget, som jeg vil stå ind på i den branche, som jeg er i. Tuba Khan er ved at afslutte sin kandidatuddannelse i jura. Hun er med for at blive bedre rustet til lederrollen. Du ved, hvad der skal foregå. Okay. Så dirigerer du arbejdet. Okay. Du laver ikke noget selv. Man siger, at man kan bruge stigen, så vi skal lige tænke på, hvordan vi kan kunne bruge den, eller vi skal kunne bruge den. Statistikken viser, at der er alt for få nydanske unge inden for specielt den offentlige, men også inden for den private sektor. Og vi mener, at Danmark går glip af en kæmpe talentmasse. Og derfor er det her et program, som meget målrettet rammer lige præcis den gruppe, som skal uddannes og udvikle sig. Jamen, hvis vi stiller stigen sådan her. De unge nydanskere skal gennem projektet Lead the Talent lære om ledelse på 6 danske virksomheder. Det første modul er hos Falk. Normalt, når vi indgår i sådan nogle ting, så er det typisk dem, som er lidt udsatte i samfundet, som har fået en svær start på arbejdslivet. Men her der er det en anderledes målgruppe. Det er en målgruppe, som har en akademisk uddannelse, næsten alle sammen. Men det er mennesker, som gerne vil integreres ind i det danske samfund, og det er mennesker, som gerne vil ind og være ledere, og det vil vi gerne understøtte. Det virker måske ikke oplagt, at en kommende jurist kan lære ledelse ved at slukke brande og redde dukker, men Tuba Khan føler sig bedre rustet. Okay. Kan du tage fat der? Jeg holder her. Jamen, vi lærte jo, at der skal være en person, som tager lederrollen og skal fordele opgaverne mellem personerne og give ordre og give besked på, hvad de forskellige skal lave, før projektet egentlig kan lykkes. På de kommende moduler der skal de unge blandt andet prøve ledelse i en af Kriminalforsorgens fængsler. Det er det nydanske netværk One Danmark, der står bag projektet. Vi skal høre, hvad aftenshowet